¿Qué pasa, Mauro? Hvad siger Jesper? Den ligger færdig med Thomas og Lars. Hvad så, Christian? Kom nu, kom nu. Sidste meter. Alle ud. Kom så, kom så, kom så, kom så. Og når de 40 kilometer går hurtigt. Kom så, kom nu. Kom så. Hvad er det, jeg spiller? Kom nu, kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Kom nu, kom nu. Christian, på vej 100 meter igen. 100 meter, kom nu, kom nu, kom nu. Kom nu. 50 meter. Kom nu. Kom nu. Og så har vi Christian i mål her. Ja. 1.22, 22, 1.22, 22, Christian. Så sejt, mand. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Ja, hold kæft bare! Ja! Kom så, kom så, Jesper. Sidste 100. Sidste 50. På vej ind her, Jesper N. 25. Kom nu, kom nu. Og så har vi Jesper i mål i 24.53. Jesper i mål. Nu kommer I løbende her.